tilbage. Det er bosniske publikummer. De har været helt egen måde at udvise støtte på. Jeg kan faktisk også huske fra den kamp, de spillede mod Danmark i Sarajevo for 5 år siden. Der var virkelig en gang i den, og det der, det er selvfølgelig lidt for meget af det gode. Okay, når de nu har medbragt en masse fyrværkeri til kampen her, så handler det selvfølgelig for dem om at få fyret af. Og der har ligesom ikke været andre anledninger. Så kan man godt sige, når kampen slutter, det er selvfølgelig positivt set med bosniske øjne. Ikke lige noget, man prøver så om at se på, det skal selvfølgelig understreges. Det er ikke nogen opfordring til at gøre sådan noget. Det er ikke det danske liga. Det er anføreren fra Bosnien, Konjic, bedt om at gå ned og medhjælpe. Så der bliver dæmpet lidt, og så er der lagt 3 minutter til.